Lad os prøve at se nærmere på, hvordan man kan løse en kompleks ligning i stil med det her. Der har vi den størrelse, vi skal bestemme, omega, opløftet i femte. Og det hele det skal så være lige med minus 32 delt med 243. Så lad os prøve at se, hvordan vi kan håndtere det her. Første idé, det er at omskrive til polær form. Fordi det gør det lettere for os at håndtere ligninger på den her måde. Fordi så kan vi bruge almindelige potensregneregler, og vi kan få adskilt det, vi kalder størrelsen af det komplekse tal, altså løsningen, og fasen af det komplekse tal, altså fasen til løsningen. Så i stedet for at have omega, som man kan skrive på en kompleks form som a plus b gange i, så vil vi hellere skrive det som en eller anden størrelse m, der står for størrelsen af det komplekse tal, magnitude gange med e opløftet i gange theta, argumentet af det komplekse tal, og så lige for at indikere, at det er omega, det her magnitude og argumentet er til, så skriver jeg lige omega hernede. Så i stedet for omega i femte, så vil jeg gerne skrive den her størrelse i femte. Og så vil jeg også gerne have skrevet tallet herover på polær form. Så den første side herover, det bliver til parentes, og så har vi m omega gange med e opløftet i i theta omega, så det hele opløftet i femte. Så det var venstre siden, vi fik skrevet på polær form. Højre siden, der skal vi se på størrelsen af det, det vil sige, at vi lige smider det her fortegn væk. Så der har vi en størrelse, der hedder 32 delt med 243 gange med, og så skal vi have fundet ud af, hvad argumentet er her for at få minus 1 på den her plads. Og ser man på enhedscirklen, så har vi den reelle del herude af første aksen. Og for at vi kan komme om til minus 1, altså finde punkt herover, så skal vi have en vinkel på pi radianer. Det vil sige, at det er e opløftet i gange pi, der giver os minus 1. Så nu har vi fået skrevet den ligning, vi startede med på polær form. Det vil sige, at vi har fået adskilt størrelsen af tallet her i forhold til fasen af tallet, som står her. Det skulle lige markeres på en anden måde. Der er nogle regneregler her, vi lige skal benytte os af, inden vi endelig kan splitte det her op i to ligninger hver for sig. Men det tager vi, så det kommer vi så til nu. For at slippe af med parentesen her, så når vi har to ting gange sammen, hvor det hele så bliver opløftet i en potens, så kan man tage potensen og flytte ned på hver enkelt element. Det giver os, vi har m omega i femte gange med e opløftet i theta omega, og den her skal så også opløftes i 5 for sig selv. Og så det, der står herovre, jamen det er det samme. 32 delt med 243 gange e i pi. Og så ideen ved at skrive det på polær form, det er, at nu kan vi sammenligne størrelsen af begge sider og lave det om til en ligning, og vi kan sammenligne fasen af de to sider og sørge for, at de også kommer til at eller repræsentere det ved hjælp af en ligning og derefter få løst den ligning. Så hvis vi først løser for størrelse. Så hvis vi først skal løse for størrelsen, så har vi den her ligning, der hedder, at m omega i femte skal være lige med 32 delt med 243. Og hvis man lige ser på den her umiddelbart, så er det måske svært at lure, hvad der egentlig sker. Men 32, det kan skrives som 2 gange 2 gange 2, 2, 4, 8, 16 og 18, eller hvad hedder det, 16 og 32, 2, 4, 8, 16 og 32, så det er 2 gange med sig selv, 5 gange, det er måske ikke helt tilfældigt,
Tilsvarende hernede, der kan tælleren skrives som 3 gange 3 gange 3 gange 3 gange 3, altså 3 gange med sig selv, 3 gange, eller 5 gange. Så sådan, 2 i femte delt med 3 i femte. Det er selvfølgelig et lidt pænt tilfælde her. Men når først vi har det, så kan vi tage den femte rod på begge sider, altså fjerne alt med opløftet i femte. Og det giver os, at m omega så bliver lige med 2/3, altså størrelsen af det tal, vi er ude efter, det er 2/3. Det vi bare ikke kender, det er fasen, altså den her størrelse, theta omega. Så det bliver et næste skridt med at bestemme fasen. Og den ligning, vi skal løse her, den kommer fra den her e opløst i gange theta omega, og så er det hele i femte, at det skal være det samme som e i i gange pi. Ja. Og for at løse den her, så er der to ting, vi skal være opmærksomme på. Det første er, at vi har nogle potensregneregler, der gør, at vi kan skrive venstre side om til noget, der bliver simplere. Vi kan tage, når vi har en eller anden størrelse opløftet i noget, så det hele bliver opløftet i noget andet. Altså A opløftet i B. Det hele så bliver opløftet i C, så det er det samme som A opløftet i B gange med C. Så vi kan egentlig flytte den yderste eksponent ind i den inderste. Vi har gangen på, så femtallet kan vi gange på herinde. Så har vi E i 5 gange theta omega, skal være det samme som E i pi. Så langt så godt. Næste skridt, vi skal have fat i, det er så at se, jamen, hvad kan vi finde af løsninger her. Og vi har en oplagt løsning, der hedder, at 5 gange omega, eller theta omega, skal være lige med pi. Fordi så passer eksponenterne præcis med hinanden, med de her to dele bliver det samme. Men man kan også have en anden tilfælde, fordi vi kan skrive et et-tal på en lidt speciel måde med den her notation, med at vi har e i gange 2 pi. Det svarer til at gå hele vejen rundt i enhedscirklen og komme tilbage til 1, eller til begyndelsespunktet igen. Så e opløftet i 3 pi, hvis vi nu lægger de her to sammen, det er det samme som e i pi. Så det giver igen den samme løsning. Eller så det her samme værdi her, men det bliver skrevet på en lidt anden måde. Og den løsning, vi så finder herover, jamen det er, at 5 gange theta omega skal være lige med 3π. Og sådan kan vi faktisk fortsætte, indtil vi får nogle forskellige løsninger. Så vi har 5 theta omega lige med 5π. Vi har 5 theta omega lige med 7π. Vi har 5 theta omega lige med 9π. Godt. Og nu har vi 5 forskellige løsninger, og fordi vi leder efter en femte rod, altså fordi vi havde et femtal heroppe til at starte med, så ved vi, at der skal være 5 forskellige løsninger. Tager vi flere end dem med, så ender vi med at få nogle løsninger, der minder meget om hinanden. Så nu har vi skrevet det her op, så skal vi have bestemt, hvad er theta omega i hvert af de her tilfælde. I den første, der har vi theta omega lige med pi, delt med 5. Den næste, der har vi theta omega lige med 3 pi, delt med 5. Her har vi theta omega, der så bliver lige med 5 pi, delt med 5, eller bare pi. Theta omega her bliver 7 pi. Delt med 5, og den sidste løsning hernede, det er så 9π, delt med 5. Yes. Så nu har vi de forskellige vinkler ud
til de her løsninger, og så mangler vi egentlig bare at få tegnet det hele ind i et arkendiagram. Fordi vinklerne er her, så mangler vi at gå den rigtige længde ud, og det var det, vi havde fundet ud heroppe, at det var 2/3. Så lad os se, om vi kan få kombineret det her på passende vis. Så hvis vi nu har et koordinatsystem her, hvor vi har 1, 2, vi har 1 her, så har vi en tredjedel her, og vi har 2/3 her, hvor jeg har tegnet cirklen. Så jeg har altså tegnet en cirkel med radius 2/3. Så har vi den reelle akse her, og vi har den imaginære akse heroppe. Så for at få afsat punkterne, så kan jeg gå ind og se på det, vi har her. Man siger, hvilke retninger er det, vi skal have fat i. Cirklen viser bare, hvad størrelsen er. Så hvis vi nu kender retningen, kan jeg lige se, om jeg kan få tegnet en passende retning ind. Jeg bruger lige den røde farve til den første her. Pi femtedel. Pi, det er helt herom, så hvis jeg nu får delt det her stykke op i 5 lige delt store del, tror jeg, det bliver omkring her. Og der kommer jeg lige ved siden af, så sådan der. Så ligger der her pi femtedel i den her vinkel. Det vil også sige, at punktet, der ligger herude, det er så 2/3 gange med e opløftet i pi femtedel. Så det var en af løsningerne, vi skulle have fat i for at få opgaven. Det næste her, det er så, at vi skal have 3 pi femtedel. Prøv lige med en ny kulør. Og den vil skulle ligge cirka heroppe af, hvor vi så har 3 pi femtedel på den her vinkel, og tallet, der står heroppe, det er så 2/3 gange med e i i. 3 pi femtedel. Godt. Og sådan kan vi egentlig fortsætte. Hvis vi tager den grønne her, går vi pi ud. Det giver et punkt her. Og e i i pi, det er minus 1, så løsningen her, den er bare minus 2/3, hvis vi forsimpler den så meget, vi nu kan. Og så kan vi få sat de resterende løsninger ind hernede. En hernede, og vi tager bare en bid til den sidste. Sådan der. Og der kan vi selvfølgelig godt skrive de forskellige punkter på her. 2/3 gange e i 9 pi. Delt med 5, det var lige præcis plads til der, det var heldigt. Og så havde vi 2/3 gange e i 7 pi. Delt med 5, der ligger hernede. Og det man så kan lægge mærke til, det er, at hvis jeg havde taget det her lidt pænere, så ville man se, at der var lige store vinkler mellem alle de her punkter. Altså, at de ville være jævnt fordelt over hele den her cirkel. Og det er en af egenskaber, når man prøver at finde de her rødder. Det kan vi også prøve at vise inde i MATLAB. Så lad os lige se, om vi kan få løst opgaven herinde. Og se, hvad kommer der ud af det. Så der tager jeg lige og bare skriver opgaven ind. Med at sige, at vi skal bestemme A, som skal være den femte rod af den her minus 32 op. Eller delt med 243, og så opløftet en femtedel, fordi det svarer til at tage den femte rod. Og hvis jeg gør det, så får jeg en værdi ud hernede, som svarer til en af løsningerne. Så for at finde den næste løsning, så tager jeg A og ganger med den vinkel, eller det komplekse tal, der ligger på enhedscirklen, og som så har et argument, der svarer til at dreje en femtedel rundt. Det er noget med i gange 2 gange pi delt med 5. Så nu fik jeg endnu en løsning her, og tilsvarende kan vi så tage den her og rotere et par gange. Så nu har jeg 5
forskellige løsninger. Blandt andet en her, der hedder minus 0,667, eller minus 2/3. Jeg skal lige huske at skifte skærmen. Det er rigtigt. Der havde vi det, vi skulle se. Ja, jeg har lige snakket ud i intet her, men nu kan jeg i hvert fald se skærmen fra MATLAB. Alle de her værdier, det samler jeg så i en liste, som jeg kalder vals, og så vil jeg så prøve at lave en figur, der visualiserer det her, altså prøve at få plottet værdierne ind. Så der tager vi de reelle værdier af det, vi havde lagt ind i vals, og tilsvarende de imaginære værdier, og så vil jeg gerne lige have sat det ind med nogle cirkler, og så med stiplede linjer mellem. Og så for at få lukket den her, så gør jeg lige noget bagefter. Jeg kan også lige access equal på, for at sørge for, at bredden af et felt på x og y-aksen er det samme. Så for at få lukket det her, så sætter jeg lige a ind til sidst. Så får jeg tegnet hele den her femkant op, som har den ønskede radius, og med punkterne her. Og det eneste, vi egentlig mangler at gøre nu, det er at tjekke, at a i femte, det giver det rigtige. Og vi kan lige have noget at sammenligne med. Det var den her minus 32 delt med. Så kan jeg prøve at se, at den rigtige værdi, vi skulle ramme, det var minus 0,3, eller 1,3, 1,4, eller 1,7. Og jeg opløste i femte, det er samme værdi. Og tilsvarende kan vi så gøre med alle de andre. Og så skulle det så meget gerne bekræfte, at vi har regnet rigtigt. Og vi kan se, at der lige dukker nogle komplekse størrelser op på nogle af dem. Og det er et spørgsmål om afrundingsfejl. Men den reelle størrelse passer meget godt. Så nu har vi set på, hvordan vi kan finde alle løsningerne. Til dels i ånden, men også hvordan vi kan bestemme dem i MATLAB. Og vi har også vist, hvordan det ser ud, når vi plotter det. Lidt bedre, end jeg kan gøre, når jeg bare skitserer det i hånden. Så det håber jeg giver et godt overblik over, jamen, hvordan kan vi håndtere de her komplekse ligninger og finde det antal rødder, der nu er af dem.